ærgerligt, man ikke kan zoome. Ja. Vi må have et rigtigt kamera med op. Jeg havde faktisk godt tænkt på, at jeg skulle have taget den med nu her. Nu har de siddet med det. Sådan. Nej. Og jævn rytme ind i dobbeltspringet, så ikke han springer for meget ind. Der er sgu da hullet træk herovre. På fuld skrue.